Lina og Marie, I skulle bruge 3 sæt på at spille jer videre til finalen ved Yonex derhjemme. Hvorfor? Jamen, det er nogle gange sådan, at man ikke lige kan holde det, man gerne vil. Og jeg synes, de spiller rigtig godt i dag. Synes jeg, at Marie har spillet meget, meget, meget godt. Og det gør det svært for os i anden sæt og stor del af tredje, men vi får trukket det længste strå. Det er jeg glad for. Ja, der var rimelig stor forskel sådan, på sættene. Alle 3 sæt blev vundet med sådan forholdsvis komfortable cifre. Og så i 3. sæt, der trækker I så fra efter sidebyttet. Hvad er det, I gør rigtigt derfra, Line? Jamen, vi stod lige for at snakke om, at vi er lidt svært ved at se i kampen, hvad det er lige præcis, der sker. Men jeg tror, vi er rigtig gode til at blive ved med at gøre det, der lykkes for os. Og selvom det nogle gange ikke lykkes, så holder vi planen hele vejen igennem. Og det er bare frugt til sidst. Og hvad byder den her præstation af forventninger for morgendagens finale så? Ja, ikke mere end jeg havde forventet i går. Jeg forventede at stå i morgen, og det gør vi nu. Og ja, vi har vel stadig favoritværdien på os.